Og nu skal du høre en bid af en lille film, der i øjeblikket florerer på internettet, blandt andet på Facebook. Den kan også findes på Formel A på 4'ens Facebook-side. Prøv at høre her. My name is Sweetie. I'm 10 years old. I live in the Philippines. Every day, I had to sit in front of the webcam and talk to men, just like tens of thousands of other kids. The men ask me to take off my clothes. They undress. They play with themselves. They want me to play with myself. Ja, og sådan fortsætter filmen her. 10 år gammel. Med Sweetie. Og den her film, den er jo set af, ja, på lidt under en uge, er der 3 millioner mennesker, der har set den. Og så tror man jo, at det her, det er en ung pige, der sidder og fortæller om sine oplevelser med pædofile på nettet. Hun afslutter så det her lille stykke, eller den her lille sekvens, med at fortælle, at hun jo ikke er ægte. To track down this man who do this. Ja, hun er en computermodel, Sweetie her, der skal narre pædofile på nettet til at skrive til hende, og når det så lykkes, så står der en hel organisation klar til så at afsløre de pædofile videre. Og hvad det egentlig går ud på, det snakker vi med Kuno. Han hedder Kuno Sørensen, der er psykolog og medarbejder på Red Barnet. Ham ringer vi til lige om et øjeblik. Ja, filmen Sweetie, som vi hørte lyden fra lige for et øjeblik siden, er blevet set af mange på de sociale medier. 8 minutter lang er den her video, og den fortæller så om en 10 år gammel filippinsk pige, der hver dag er nødt til at sidde foran et webcam og gøre ting med sig selv, mens voksne mænd betaler hende for at gøre det. Hvad mændene ikke ved, det er jo så, at Sweetie, som pigen så hedder, er en computermodel, og i virkeligheden er det ikke hende, der sidder og skriver. Det er en hollandsk organisation, der arbejder på at stoppe cybersex-turisme, som det her fænomen hedder. Altså fænomenet, der går ud på, at pædofile bruger internettet til at finde frem til børn. Og på 2 måneder, der fandt den her organisation oplysninger på 1000 mænd, herunder 9 danske. Og for en uge siden, der blev alle de her oplysninger overdraget til Interpol. Med os har vi nu Kuno Sørensen fra Red Barnet. Velkommen til, Kuno Sørensen. Tak skal du have. Du arbejder på det der med seksuel misbrug af børn. I videoen, der hører man jo så, at den her form for cybermisbrug af børn griber om sig. Er det også jeres vurdering hos Red Barnet? Ja, det er desværre vores vurdering også. Det er sådan, at de pædofile eller de voksne, der seksuelt interesserer sig for børn, de vil jo gerne være til stede der, hvor børn er til stede. Og eftersom børn er mere og mere til stede på nettet, så ser vi også, at flere og flere af de pædofile eller de voksne, der vil i seksuel kontakt med børn, bevæger sig ind på nettet. Og vi har herhjemme i Danmark for nylig lige haft en meget stor retssag, hvor en mand blev dømt for seksuel krænkelse online af over 100 piger. Hvis vi nu tager udgangspunkt i den her film, hvor det er filippinske børn, sagen handler om, hvad er det så for nogle børn, der sætter sig foran det her webcam, og er der penge i det på nogen måde for dem? Ja, der er penge i det. Det er jo en form for kommerciel prostitution. Det er ikke belyst særlig godt i selve indslaget, men vi siger undervejs i filmen også, at mænd fra de rige lande betaler børn i de fattige lande for at gøre noget seksuelt for en webcam. Og det er jo ikke noget, som børnene i de fattige lande selv finder på, fordi hvordan skulle de kunne finde på det? Så der må være nogle bagmænd, som organiserer det her, udbyder børnene og sikrer, at når børnene får kontakt med en rig mand fra et af de rige lande, at der så også er informationer om, hvordan vedkommende skal betale for, at barnet fortsætter med at gøre noget seksuelt. Så det er jo en form for organiseret kriminalitet. Så, og man udnytter jo simpelthen børnene og det, at de overhovedet er til stede. Og så tænker jeg på, at der er jo vel ikke nogen tvivl om, at børn får psykiske men af seksuelle overgreb. Men det her, det er jo sådan ligesom virtuelle overgreb. Er det lige så slemt egentlig? Ja, vi har forskellige undersøgelser fra børn, der er udsat for det, vi kalder online-relaterede seksuelle overgreb. Og det kan være lige så traumatiserende for dem, at de
befamlet digitalt, som at gøre det fysisk. Men det, at det sker digitalt eller med billeder på, tilføjer en ekstra dimension på den måde, at børnene jo så er klar over, at når de har vist sig frem på kamera, så kan de billeder og den film, som er fra kameraet, den kan jo gemmes og genspilles og genspilles. Og det vil sige, at den seksuelle krænkelse, som de har været ude for, det at blive genkendt på nettet og lignende, det er noget, som de må leve med resten af deres liv, fordi at de har en viden om, at et eller andet sted ude på nettet, der ligger den film fra i går, og den ligger der også om en måned, den ligger der om et år, den ligger der også om 5 år. Og nu er det så den her film med Sweetie, der florerer. Er det her vejen frem, synes du, i kampen mod at komme overgreb mod børn til livs? Altså jeg synes, at for at tage det om, så fokuserer de på den ene part i det, som er de mænd, som opsøger børnene. Og det er jo helt vigtigt at have fat i det. Det har vi også herhjemme. På hjemmesiden brydcirklen.dk, der er der et tilbud, rådgivnings- og behandlingstilbud til voksne, der seksuelt interesserer sig for børn, og for eksempel kunne være dem, der opsøger her. Så det er vigtigt, at vi prøver at forebygge, at dem, der er voksne, der seksuelt interesserer sig for børn, at de får hjælp til ikke at opsøge dem. Og den anden del er jo så de kriminelle bagmænd, som organiserer den prostitution, altså organiserer det, at der sidder børn foran webcam, som man kan betale ind til. Og den synes jeg, den mangler lidt i Tærtes Ommes oplæg her, at det er jo også den form for bagmænd, vi skal have fat i. Ja. Men i hvert fald en start. Kunne Sørensen, tusind tak, fordi du var med. Og hvis du får lyst til at se den her video, så gå en tur ind på det sted, der hedder YouTube, og så skriver du Sweetie i søgefeltet, så bliver du gelejtet frem til den, som er, det er sådan 7,5 minut lang film, hvor du kan følge hele historien. Du kan også se glimt af den her pige. Vi har også lagt et link i vores Facebook-gruppe til filmen med Sweetie. Du kan altså se de der 7,5 minut, som har ført frem til pågribelsen af omkring cirka 1000 pædofile mænd.